Lasota Energy Horsepower er et såkaldt ikke-medicinsk produkt, der forsøger at regulere hesten til ligevægt på celleniveau. Horsepower-kodebånd består af 2 elementer. 2 skala-hologrammer med 8 specifikke frekvenser og mere end 2.500 negativt ladede ioner. De 2 hologrammer i båndet er kodet ved hjælp af elektromagnetisme og indeholder specifikke frekvenser. Disse frekvenser passerer igennem nogle specifikke nervesensorer op til hestens egen motoriske center og fintuner hele dens lille hjerne, som er ansvarlig for hele dyrets muskulære system. De 8 frekvenser fintuner hjernen til at give bedre balance og stabilitet, hurtigere muskulær hastighed, forbedret styrke og kraft, bedre finmotorik, nøjagtigere koordination og forbedret fleksibilitet. De negativt ladede ioner ligger inde i silikonen og aflades langsomt i dyret ved berøring. Det tager ca. 12 måneder, før alle ioner er afladt, hvis hesten bærer båndet hele tiden. Horsepower virker nøjagtigt som Lasota Energy til mennesker og hjælper på hestens mentale tilstand, hvilket i høj grad betyder en mere velafbalanceret og harmonisk hest. Mange heste kan være urolige eller svære at styre, da hesten ofte kan være nervøs eller usikker på nye omgivelser. Med horsepower kan man opnå en roligere hest, som også reagerer både hurtigere og mere nøjagtigt på de kommandoer, rytteren giver. Selvom horsepower til dels er godkendt til at anvende under spring- og military konkurrencer, og ikke umiddelbart under dressurkonkurrencer, vil det stadig give en overordentlig god mening at bruge horsepower i hverdagen. Så anvend Lasota Energy Horsepower, hvis du vil det bedste for din hest eller pony.